Hej med dig. Kunne du godt tænke dig at lære noget om broderirammer? Sådan nogle her. Og hvad for nogle forskellige typer der findes, og hvad de er gode til? Så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Der findes en masse forskellige typer broderirammer. Standardramme, som de fleste kender, det er de her. Sådan nogle trærammer med en ring rundt om. Det her det er sådan en tyk sag, og så findes de i en hel masse forskellige størrelser. Jeg vil klart anbefale de lidt mindre små størrelser. Det findes også i sådan en lidt firkantet format. Jeg synes ikke, den spænder stoffet lige så godt ud. Så kan man få sådan nogle her, man spænder fast på bordet i forskellige formater. Det her det er sådan et gammelt loppefund. De er lavet sådan, at man kan sidde ved et bord, og så kan man indstille den sådan, som man vil have. Og ellers så fungerer den ligesom de små rammer. De har sådan en skrue, og så har de en ydre og en inderring. Hvis man skal lave rigtig store projekter, så kan man gå over til sådan en her bordramme. Den bruger man ved at spænde sit stof op på rundstokkene, som er her. Min ramme, den har 2 forskellige størrelser, og den har sådan noget bånd syet på, eller sat fast på rundstokkene, og der syr man så sit stof fast, og så sætter man den i rammen i de her clips, og så spænder man simpelthen rammen op i åbnen her. Der. Så kan man rulle den. Så kan man rulle det frem og tilbage efterhånden, så man får lavet sit arbejde. Når man skal hæfte ende og sådan noget på bagsiden, så vipper man den bare. Der er den ret smart. Og så kan den justeres i højden også, hvis man vil det. De her og de her kan man også få, hvor de står på sådan et ben, så de står på gulvet. Så der findes rigtig mange forskellige typer. Det er bare med at gå på opdelt. En broderiramme er en rigtig god ting at anskaffe sig. Jeg bruger stort set altid broderirammen, når jeg broderer. Den er god til lidt forskellige ting. Den ene ting er, at den sørger for, at du har stoffet spændt ud i din ramme, så du hele tiden har et godt overblik over dit arbejdsområde. En anden ting er, at når man ikke har stoffet i rammen, så bruger man ret meget energi på at prøve at holde stoffet spændt ud med sin venstre hånd. Og selvom det ikke virker som noget, der er særlig anstrengende, så kan man faktisk godt få en ret træt hånd til sidst, og man kan godt få lidt ondt i hånden. Så det kræver nogle gange lidt tilvænning at bruge broderirammer, men når man først gør det, så er man rigtig glad for dem. Vi viser, hvordan man bruger en broderiramme. Det her det er sådan en standardramme, som de fleste arbejder med. Den er i 2 dele, en inderring og en yderring. Inderringen den putter jeg altid bændelbånd på, det har jeg lært af min bedstemor. Den gør det, at den passer på stoffet, så det ikke bliver så der ikke kommer slidmærker fra trærammen, som godt kan være lidt hård. Men den gør også, at stoffet det sidder bedre i spænd inde i rammen. Man gør det, at man lægger inderrammen nederst. Læg den på en plan plade, det plejer at være nemmest. Og så læg stoffet henover. Og så sørg for, at det område, du vil brodere med, det er i midten af rammen. Den lille skrue, den åbner man. Lad være med at skrue den helt af, fordi så lige pludselig så er den væk og forsvinder. Så bare åbn den, så den kan udvide sig. Og så trykker man den ned over inderrammen. Og jeg plejer at lægge den ned på den ene side først, og så lige med hænderne skubbe stoffet ud, og så tryk ned. Så stoffet er godt udspændt. Og så spænder man sin skrue. Og så hvis det ikke er helt udspændt, så kan man lige trække lidt forsigtigt ned. Lad være med at trække med begge hænder samtidig, fordi så har den en tendens til at bare springe i. Og så kan man gå i gang med at brodere. Jeg kan bedst lide denne her størrelse, fordi jeg kan komme ind hele vejen rundt med mine fingre på venstre hånd. Man bruger dem mere, end man lige tror, til at skubbe stoffet op og guide rundt omkring. Til nogle stingteknikker, kædesting for eksempel, hvor man tager stinget op og ned i en bevægelse, så vil jeg altid løsne stoffet en lille smule. Så åbner jeg lige skruen, skubber stoffet lidt op, og så spænder jeg den igen. Sådan der. Så kan man nemt komme til ved at skubbe med fingrene på bagsiden, skubber man lige stoffet lidt op, så kan det komme op og møde nålen, når man broderer.
Hvis man skal brodere et stort motiv, så kan man godt være fristet til at tage sådan en stor broderieramme. Men jeg synes, de er lidt upraktiske. Stoffet har det med at komme til at sidde meget løst i dem. Og så er det en fordel at kunne spænde rammen fast på et bord eller et eller andet. Til gengæld så kan jeg som sagt rigtig godt lide de her lidt mindre rammer. Og så gør jeg bare det, at efterhånden som jeg får broderet færdig, så flytter jeg simpelthen bare rammen rundt. Man kan sidde med det i hånden, du kan have det med alle vejen. Det er bare skidesmart og sindssygt praktisk. Hvis man er sådan en, der har lidt ondt i hænderne af forskellige årsager, så kan man gøre det, at man vælger sådan en her en plastik- og metalring i stedet for. Den er egentlig beregnet til maskinbroderi. Den findes i forskellige typer, og den fungerer på omvendt måde. Der gør man det, at man tager yderringen og lægger nederst, og så lægger man sit stof henover, og så tager man inderringen og lægger ind i, og så slipper man igen. Den er dejligt skånsom på hænderne. Den holder ikke helt lige så godt på stoffet, men hvis man har lidt bøvl med de trætte hænder og fingre, så er den rigtig god. Det var lidt om rammer. Der kommer en video, hvor jeg fortæller og viser, hvordan man putter bændelbånd på sin inderramme. Hvis du har nogle spørgsmål til broderirammer, så kan du bare fyre løs ned i kommentarfeltet, og ellers så er det bare med at give sig i kast med at brodere. Rigtig god fornøjelse og god hygge.